Halløj, og velkommen til et magisk julekalender. Jeg er helt begejstret. Se, hvem jeg har fundet. Ho, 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 ho. Hej, Julemand. Hejse. Han Heide. Ja, dejligt. Fantastisk. Nej, Sonny, du har da glemt noget. Du har da glemt nissehugen. Ja, vi gør så sådan her. Ups, så har vi den her. Og så går vi ind her. Hold. Man sætter et hvidt stykke tørklæde sammen med det røde. Sådan her. Og så kører vi i cirkel. Og hvad er det så, man gør? Så siger vi jul! Det var godt. Så fik du nissehugen. Nu er du ligesom julemanden. Det kan jeg godt lide. Sådan skal det gøres. Nu er vi i julehumør. Godt. Vi skal prøve et lille eksperiment her. Og det ser således her ud. Jeg har taget sådan en med. Prøv lige kan du høre væske? Ja, det kan jeg. I får en gave af mig. I giver så mange gaver ud til alle mulige andre, så nu får I en gave af mig. Et stykke smørkron her. Så forsvinder den herfra. Prøv lige efter. Du får lov til at ud. Hvis du hælder i. Bare alt sammen der. Hold da. Nej, prøv lige derfor. Tag fat. Kan I se dem på? Ja, det kan vi høre. Det er hans kamera, ja. Og så sætter jeg mit visitkort på. Så har I jeres helt egen Sonny Gagara Coca-Cola sparkvis. Det har vi. Ja. Og så ryster I bare den, og så ved jeg, hvor jeg kan finde jer. Det er en aftale. Du kan tro, vi skal gemme den her. Værsgo. Og ryste. Og glædelig jul. I lige måde. Ha' det godt. Og rigtig glædelig jul til jer. Ho, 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 ho!